Hvert år må tusindvis af mennesker i Danmark erfare, at deres læge giver op. Der kan ikke gøres mere. Deres muskelsmerter, deres konstante træthed, deres svimmelhed, hovedpine eller hvad de ellers lider af, kan ikke behandles. De må bare lære at leve med det. Det er mennesker, der har svært ved at få et arbejdsliv til at fungere. De fungerer heller ikke derhjemme i dagligdagen. Mange er langtidssygemeldte og måske kom på førtidspension. Og alligevel har de svært ved at få at vide, hvad de fejler. Eller rettere sagt, lægerne kan ikke blive enige om det. Nogle har været en odyssé igennem vores sundhedsvæsen, er blevet set af den ene speciallæge efter den anden, uden at komme videre, uden at få en forklaring på deres symptomer, og især uden at få det bedre. Men der er håb. Ganske ofte kan der gøres mere. Ganske ofte kan patienterne selv gøre mere, hvis bare de får den rette hjælp og vejledning. Det skal dagens forelæsning handle om. Vi skal i dag se på behandlingen af en række kontroversielle sygdomme. Vi skal tale om, hvilken behandling der hjælper, og hvilken man helst skal gå udenom. Og vi skal tale om, hvad patienterne selv kan gøre for at få det bedre. Vi skal tale om behandlingen af funktionelle lidelser. Funktionelle lidelser er en fagbetegnelse for en række sygdomme, hvor man har mange fysiske symptomer, som gør det svært at fungere i dagligdagen. Alle kroppens organer og systemer kan være involveret, ligesom man kan se det være den her tegning, som en patient med en funktionel lidelse har tegnet og indtegnet sine symptomer. Den præcise årsag til alle disse symptomer ved funktionelle lidelser kendes ikke, men vi ved, at der ikke er tale om fysisk sygdom i klassisk forstand. Oftest finder lægen ingen sygelige forandringer. Blodprøver, scanninger, vævsprøver og andre tekniske undersøgelser er typisk normale. Alligevel siger kroppen fra. Meget tyder på, at problemet er en fejlagtig bearbejdning af de kropslige signaler op igennem rygmarven og hen til hjernen. Det vil jeg komme tilbage til. Blandt de mere kendte af de funktionelle lidelser kan nævnes fibromyalgi, kronisk træthed, irritabel tyktarm og kronisk piskesmæld. Men der findes mange andre diagnoser, som er mindre kendte. Mange af jer vil have nogen i deres omgangskreds, der har fået stillet en sådan diagnose. Og nogle har måske oplevet den syges frustration over behandlingssystemet, at man ikke kan få rigtig hjælp. Nogle har måske også kendskab til den store uenighed, der omgiver disse diagnoser i fagkredse. Men før jeg kommer tilbage til det, vil jeg gerne have, at I møder Louise. Da jeg mødte Louise, var hun en ung kvinde i midt 20'erne, og hun var for anden gang ved at opgive sit drømmeuniversitetsstudium på grund af sin sygdom. Louise led af voldsomme mavesmerter og hyppige diarréer. Det tvang hende ofte til at forlade forelæsningerne, så hun havde rigtig svært ved at passe sit studium. Hun havde også en række andre symptomer. Hun havde hovedpine, hun var svimmel, hun havde søvnbesvær. Og nogle gange havde hun det så svært helt fra morgenstunden, at hun slet ikke kunne komme op af sengen. Louise havde været rundt mange steder. Hun var blevet set af mange læger, men man havde ikke rigtig fundet nogen forklaring. Hun havde på et tidspunkt fået diagnosen irritabel tyktarm, og hendes egen læge mente, at hun havde en angstsygdom. Hun havde prøvet diæt, hun havde prøvet angstdæmpende medicin, og hun var endda gået til psykolog, fordi hun tænkte, at måske var der noget psykologisk galt med hende. Men der var intet, der havde hjulpet. Da jeg mødte Louise, var hun ved at give op. Hun var ved at indstille sig på trods sin unge alder på, at hun var nødt til at acceptere sig selv som kronisk syg. Hun havde oplevet, at hendes krop havde sagt fra meget tydeligt, og hun anede ikke, hvordan hun skulle komme videre. Der er meget stor uenighed, både i fagkredse og blandt lægemænd, hvad mennesker som Louise i grunden fejler. Så lidt karikeret og forenklet kan man inddele de forskellige holdninger i tre positioner. Den første position er, at nogen mener, at der slet ikke er tale om sygdom. Fibromyalgi og kronisk træthedssyndrom er en række modediagnoser, som gives stressede og socialt belastede personer.
Så er den anden position, den antyder eller mener, at patienter med funktionslidelser i virkeligheden har en psykisk sygdom. Selvom de personer måske afviser, når man spørger dem, om de er angste eller triste, siger det, er de ikke, så må der alligevel, ifølge den her position, ligge en angstsygdom, en depression eller en anden psykisk sygdom bag. Og endelig har vi en position, som mange patientforeninger også fortræder, og det er, at der er tale om nogle fysiske sygdomme, som vi bare ikke rigtig har forstået endnu. Det vil sige, at vi skal finde den rigtige biologiske årsag, vi skal finde de kemikalier, der udløser de her symptomer, eller det virus, eller hvad det ellers måtte være, for at komme videre. Som det fremgår af figuren, så ligger funktionelle lidelser lige midt imellem. Og det er bevidst, at jeg har placeret dem der. Fordi funktionelle lidelser ligger faktisk i grænselandet mellem rask og syg, og mellem det fysiske og det psykiske. Funktionelle lidelser forstås bedst, hvis man inddrager både et socialt, et psykisk og et fysisk aspekt. I fagsprog kalder man om en såkaldt biopsykosocial tilgang til funktionelle lidelser. Hvad ved vi så om de fysiske mekanismer, der er involveret ved funktionelle lidelser? Det vil jeg prøve at forklare lidt om på det her diagram. Man kan forestille sig vores hjerne som vores kontroltårn, som overvåger og styrer hele kroppen. Der kommer konstant signaler ind fra kroppen, men de fleste af dem kommer ikke op til bevidstheden. Her ser man for eksempel et hjerte, og her overvåges hjertet. Normalt er vi ikke bevidste om, hvor hurtigt eller hvor kraftigt vores hjerte slår. At det kan lade sig gøre, at vi normalt kan bruge al vores energi og opmærksomhed på andet end at styre vores krop og vores indre organer og vores muskler osv., det skyldes, at vi har indbygget en slags filter, som sorterer alle de uvæsentlige signaler fra. Dem behøver vi ikke beskæftige os med. Det kører på automatpilot. Ved den raske er der ro i kontroltårnet, og vi har overskud til at gøre de ting, vi nu ønsker, uden at koncentrere os om vores krop. Forskningen tyder nu på, at der ved funktionelle lidelser sker noget, således at hjernen bliver overfølsom. Det her filter er defekt, det er gået i stykker. Nu kommer der myriader af signaler op fra kroppen til hjernen. Der er konstant alarm op i hjernen. Nu gør det pludselig ondt i musklerne, hjertet slår hurtigt, maven fungerer ikke rigtigt. Men alarmen går også den anden vej. Hjernen har fået svært ved at styre kroppen. Kroppen har sagt fra. Vi kan få diarré, åndenød eller nogle kan endda få lammelser. Den krop, som normalt bare skulle fungere, sluger nu al vores opmærksomhed. Kroppen har sagt fra. Men så vil nogen spørge, jamen hvis det er filtret, den er galt med, hvorfor kan lægen så ikke se, det her er filtret at gå i stykker? Det skyldes, at modellen her er en meget grov forenkling af virkeligheden. Der er ikke tale om et fysisk filter op i hjernen, så man kan se, om det er gået i stykker, men om et meget kompliceret samspil af mange forskellige områder i hjernen, som vi knap nok helt har forstået. Jeg synes alligevel, at figuren her er rigtig god at huske, fordi den hjælper til at forstå, hvordan man kan have så mange fysiske symptomer, uden at der er noget galt ude i organerne, for eksempel med hjertet. Billedet er også en rigtig god, eller modellen, jeg lige viste, er også en god måde at kunne forstå, hvilke behandlinger, der virker ved mennesker med funktionelle lidelser, og hvilke, der ingen effekt har. Vi ved med stor sikkerhed, at der er tre ting, der hjælper. Det er fysisk træning, kognitiv terapi og endelig medicin, der påvirker hjernen. Det vil jeg komme tilbage til og tale mere i detaljer om. Endelig er der også en række ting, som ikke hjælper. Det er medicin, der påvirker de steder i kroppen eller de organer, hvor man oplever symptomerne. For eksempel medicin for maven, syrehæmmende eller medicin for musklerne, muskelafslappende medicin. Det har oftest ingen effekt. Det samme gælder operationer, hvor man for eksempel fjerner en galdeblære eller hvor man gør ryggen stiv. Det er en rigtig dårlig idé ved funktionelle lidelser, og man skal gå langt udenom disse behandlinger. Det ser også ud til, at
passive behandlinger, som for eksempel massage, som kan give kortvarig lindring, ikke er en rigtig god idé på lang sigt, fordi de oftest ikke har en længerevarende effekt. Passive behandlinger er behandlinger, hvor andre gør noget ved min krop, noget jeg ikke selv gør, ligesom ved fysisk træning. Og endelig, det har vi været inde på, så er det en rigtig dårlig idé at blive ved med at forfølge det spor, at der skal flere undersøgelser til for endelig at finde årsagen til symptomerne. Vi ved, at det kan forværre den funktionslidelse og kan medføre yderligere funktionstab. Fysisk træning. Målet med den fysiske træning ved funktionslidelser er, at kroppen genvinder sin udholdenhed og igen kommer i en sund form. Rigtig mange mennesker med funktionslidelser har tabt en stor del af deres fysiske styrke, som de havde, før de blev syge. Målet er, at man går meget langsomt frem, et trin ad gangen, for at komme på det tidligere niveau, eller måske et lavere niveau. Træningen skal gøres langsom, men konsekvent. Det er rigtig svært for mange, som gerne hurtigt vil der tilbage, hvor de har været, før de blev syg, har svært ved at acceptere, at deres funktionsniveau, deres fysiske niveau, er så lav, og derfor tager for stor skridt. Men når man tager for stor skridt ved den fysiske træning, når man udfordrer sig for meget, så overbelaster man den syge krop, og det giver bagslag. Man får flere symptomer. Den krop, der i forvejen i alarmberedskab, kommer endnu mere i alarmberedskab, og man får det dårligere. Det har endnu et problem, som er, at det giver en oplevelse af, at kroppen slet ikke kan genoptrænes. Nogle de udvikler forestillinger om, at det rent faktisk er farligt at træne. Og det kan man godt forstå, når man har sådan nogle tanker, så er det svært ved at bevare motivationen. De fleste mennesker med funktionslidelser har derfor brug for professionels hjælp til at få det rette tempo og de rette øvelser. Det kan være ens egen læge, det kan være en dygtig fysioterapeut. Når man går stille og roligt frem, er der nemlig ikke noget at være bange for. Selvom man kortvarigt måske kan opleve forværring af symptomerne, så styrker man i den lange bane kroppens udholdenhed, og efterhånden vil de fleste også opleve, at de har pauser fra de generende fysiske symptomer. Baggrunden for det er, at den fysiske træning reducerer hjernens alarmtilstand og øger den fysiske velvære. Kognitiv terapi handler om den måde, mennesker tænker om sig selv og deres situation. Rigtig mange mennesker med funktionslidelser har udviklet uhensigtsmæssige tanker om sig selv og om deres sygdom. Det kan være, som vi lige var inde på, tanker om, at kroppen er skrøbelig, at den ikke kan holde til almindelige dagligdags belastninger. Men det kan også være tanker om, at symptomerne er helt uforudsigeligt og slet ikke kan kontrolleres. Eksempler på sådan nogle negative tanker har jeg skrevet her. Og problemet er, at de tanker efterhånden kan blive helt automatiseret. Det vil sige, at man egentlig ikke er bevidst mere om, at man har dem. Det kan være tanker som, au, det stopper vel aldrig, når man får smerter. Louise kan tænke, der må være noget alvorligt galt med min mave, siden jeg har så ondt og har de her diarréer. Jeg kan ikke klare det mere. Intet hjælper. Vi ved fra forskningen, at sådanne tanker forværrer den funktionslidelse, for de forhindrer os at reagere hensigtsmæssigt på de fysiske symptomer. De lammer os og gør os håbløse. Kognitiv terapi handler så om at bryde disse tankemønstre. Umiddelbart lyder det meget nemt, og alle tænker, det kan man ja bare gøre. Men i praksis er det oftest hårdt arbejde. Og det hænger sammen med, at de fleste af sådanne tanker er vi ikke særlig bevidste om. De er som sagt blevet automatiske. Det er bare den måde, man opfatter sig selv og sin sygdom på, og det reflekterer man oftest ikke særlig meget over. Man skal udvikle alternative tanker, og det kunne være tanker som, jeg ved, det går over. Lægen sagde, at min mave ikke fejler noget. Den er grundigt undersøgt. Jeg har ikke brug for nye undersøgelser. Det kunne også være en tanke, som når Louise opdagede, det bliver faktisk altid værre, når jeg er vred. Jeg må hellere tale ud med min kæreste. Her kan man se, hvor den alternative tanke
direkte kan føre til en handling, som så også kan hjælpe at løse en situation. Så er der medicinsk behandling. Det var den tredje behandlingsmetode, der hjælper mennesker ved funktionelle lidelser. Og her er det to typer medicin. Der er medicin mod depression og medicin, som oprindeligt er udviklet mod epilepsi, som hjælper. Begge typer medicin virker i hjernen, og det er bevist, at de mindsker smerte og andre fysiske symptomer ved funktionelle lidelser. Der er ikke til dag udviklet egentlig medicin helt målrettet funktionel tilstand. Når vi taler om medicinsk behandling, så er det for mig meget vigtigt at understrege, at langt fra alle mennesker med funktionelle lidelser har brug for medicinsk behandling. Mange med lettere funktionelle lidelser vil kunne klare sig uden sådan medicin. Det skal man tale med sin læge om, om det er nødvendigt og en god idé, at man starter på medicinsk behandling. Så skylder jeg resten af Louises historie. Jeg har talt om, hvad der kan hjælpe, men hvordan gik det med hende? Louise, hun kom i et behandlingsforløb på en specialafdeling, hvor hun blandt andet blev behandlet med kognitiv terapi. Her lærte hun at skrive symptomdagbog, hvor hun registrerede hendes fysiske symptomer og fandt ud af, hvornår de særligt bliver værre og forstærket. Og hun fandt to hovedproblemer, som hun så kunne begynde at arbejde med. Det ene, hun fandt ud af, var, at hun var alt for ambitiøs i sit studium. Hun havde, inden hun blev syg, ofte arbejdet langt ud på natten og stort set ikke lavet andet end arbejde. Hun havde simpelthen overbelastet sig. Det andet område, hun fandt ud af, at hun havde det rigtig svært med sin mor. Det vidste hun sådan set godt i forvejen, men hun vidste ikke noget, hvordan det hang sammen med hendes mavesmerter. Moren havde et misbrugsproblem, og de havde et meget kompliceret forhold, men alligevel alt for meget kontakt, og Louise havde svært ved at bevæge sig i dette felt. Hun begyndte sammen med sin behandler at ændre sin måde at tænke og handle på. Hun begyndte også at motionere igen, lige så stille, fordi hun havde meget lav funktionsniveau på det tidspunkt. Hun startede behandlingen, og endelig så accepterede hun at få medicin mod depression for sine fysiske symptomer. Louise fik det bedre. Vi fik et brev fra Louise cirka et år efter behandlingen var afsluttet, hvor hun skrev, at hun faktisk ikke kunne huske, hvornår hun sidst havde haft det så godt, både fysisk og psykisk. Hun var meget taknemmelig for den behandling, hun havde fået. Men det, der faktisk slår os, og derfor har jeg taget det med, det var, at hun undrede sig meget over, hvorfor i alverden hun ikke selv havde fundet ud af de sammenhænge, hun blev opmærksom på i behandlingen. Hun skrev: "Jeg forstod først samspillet mellem maven og psyken under min behandling. Før i tiden havde det været to adskilte aspekter. Louise var en ung og velbegavet kvinde. Hun vidste godt, at der er en sammenhæng mellem sjæl og krop. Så det var ikke, fordi hun manglede noget viden, men hun havde svært ved at anvende den viden på sig selv. Det var det, hun lærte i behandlingen." Dermed kommer jeg til slut af den her forelæsning. Der er tre ting, der hjælper mennesker med funktionelle lidelser. Det er fysisk træning, kognitiv terapi og medicinsk behandling. Hvis du kender nogen med en funktionelle lidelse, eller du måske selv er ramt, så husk, det er for tidligt at give op. Oftest kan der gøres mere. De fleste mennesker med funktionelle lidelser kan få det bedre med disse behandlinger.